Det er påske og tid til de traditionsrige gækkebreve. Jeg har personligt fået tre, tror jeg. Det er jo umuligt at vide, hvem det er fra, når de underskriver sig skat. Dit beløb det står med rødt. Det her det er din sidste rykker. Vildt dårligt rim også. Men for nogen er det mere end bare en hyggelig tradition. Jeg står her med Henrik, som er gækkebrevsentusiast. Og Henrik, hvor mange gækkebreve har du sendt i år? 3249. Det var mange venner. Nej, det er den første fejl, folk laver. Dine venner kender dig jo. Der er 82% chance for, at dine venner gætter det, men kun 6% chance for, at et vildt fremmed menneske gætter dit gækkebrev. I'm not here to make friends. Så du afleverer gækkebrev til folk, du ikke kender, men giver de, de påskæg? Ej, tit ikke i første omgang, men så stævner vi dem, og så hører de fra min advokat, og så i sidste ende, så kan de ryge til ikke kasso så... Og børn er de letteste, mand. Vi fortæller dem jo kun, at de kan vinde et påskæg, hvis de sender et gækkebrev. Vi nævner jo ikke det med småt, at de også risikerer at miste et, mand. Bang, så sidder de i saksen. Min nevø på fire, han hopper på den hver gang. Sidste år var jeg nødt til at brække hans kæb, før han gav det påskæg. Det er jo sindssygt. Ja, sindssygt fedt. Her i påskedagene, der sørger jeg for at gå til numerolog hver dag. Folk har ikke en chance. Her kl. 17.30, der tilføjer jeg et ekstra N til mit okay, navn. Okay, jeg tror, vi siger tak til Henrik. Prøv lige at tjekke din lomme. Men det er jo fra dig. Gæk, gæk, gæk. Tak fordi du så min video. Og husk den gode vibe. Mit navn det står med tryk på subscribe.